Hej alle sammen, og velkommen til i dag. Mig og min søster, vi filmer den her video på præcis samme tid på min kanal og hendes kanal. Og vi vil se, hvem der kan få flest visninger. I den her video vil vi nemlig prøve at se, hvem der kan lave den bedste Lego-figur. Vi har 5 minutter, som I kommer til at se lige her. Og til sidst skal I bestemme i kommentarerne, hvilken I synes, der er den bedste. Nå, det vil I bygge lidt figur, jeg tager Steve og Gammelus krop. Det her syge sætter. Så en. Et sejt lyssvær. Det her lynsvær, den gav. Jeg vil igen. Den får ikke nogen 400. Nej, den kommer. Det er en lille figur. En lille figur. Ja. Godt, så er den færdige figur. Vi starter med min. Hendes bueknak. Nå. Ja. Det er noget af den her stil, hvis buen ikke lige knakker af. Original. Så det er sådan lidt en ting. Ja, det er sådan... Jeg ved ikke, om I kan se. Det er sådan en løveting. Og så er der min flyvende Steve. Steve med et lyssværd, vinger og et scepter. Som I kan se der. Meget sejt. Tak. Med 4 arme. Så skriv noget kommentarer bagved. Ja. Ses. Like, subscribe, abonner.